Er det videokamera, det der? Eller hvad? Hold da kæft, mand. Stemningen, den er glad. Der er fest og farver. Vi tager den store. Ja, super. Det er jeg da glad for. Super. Giv den gas. Vi får altid et godt grin ud af det her. Får I så 2 krydser i bogen? Skal du have mere? Skal jeg sige lidt mere om min morgenmad? Nå, jeg troede, jeg var mig, der var blomsten. Jamen, stemningen her er super god. Det er hyggeligt at komme hernede. Folk er søde og smilende. Så kan klippe min hånd væk bagefter. Men jeg synes, vi har en god kemi sammen, og vi forstår hinanden. Nå, hvor er vi henne nu i... Folk har været søde og dejlige. Det er ikke så en hospitaliserende. Jeg synes, jeg kender folk hernede, eller personalet her. Og så er der god service med appelsinjuice og chips. Og så synes jeg egentlig, at personalet er god til at hygge omkring en. Altså, der er en god stemning. Og der er altid smil på læben, uanset hvad tid man kommer. Og der er altid mange mennesker, så det synes jeg er positivt. Stemningen, der er her i Blodbanken, den er også perfekt. Skal jeg starte forfra, eller hvad?